Velkommen til tre dejlige dage på Tommerup Marked, der i år har 10 års jubilæum. Her kan du få alt lige fra parfume til tøj og alt det, du ikke lige vidste, at du manglede. Tommerup Krammermarked er Assens Kommunes største kulturelle arrangement. Kom og gør en god handel. Vi ses på Tommerup Marked.